Jeg er Jonas Delgårdbak. Nej, det er jeg ikke. Jeg er ham. Jeg er. Og i dag skal jeg fortælle jer om, hvad jeg spiste i dag. Jeg var nede og få en pizza nede på Sana, og det ligger nede i byen. Næsten lige ved siden af Donkiosken faktisk. Det ligger faktisk lige overfor, men det gør den. Ja. I dag, der var også nede i Superbrusen, og der købte jeg en is, siger vi bare. For det gjorde jeg. Og ved du hvad jeg delte isen med? Delte den med Bamme. Bamme, den bamsende Bamme. Hvad? Nej, det gør... Nej, den gør den det? Er du sulten? Nej. Det må du fandme vente med. Vi vil lave en dagbog. Og vi, ja, han er sulten, men det kan vi ikke gøre noget med, fordi at vi ikke har råd til at købe noget til en bamse. Fordi det er en bamse, som er dum. Og den er rigtig dum, fordi at vi ikke har råd til mad, og ja. Nå, men jeg skal ned og spise nu. Hej.